Disable, no. Hvad fanden? Jeg kan fandme ikke sige forskel. Og det kan du godt, når du kaster spells og sådan noget. Det er også bedst, du skal genstarte våben, for det virker ordentligt. Ja, okay, man kan godt se lidt forskel, men ikke særlig meget. Det er kun på sådan nogle, der var langt væk og sådan noget. Nogle karspil, så det er ikke dem, der var lidt tæt på den lige meget. Er det? Ja. Og så? Okay, prøv at kigge godt på det her. Bare lige tage et godt billede af det her, ikke? Nej! Det bliver større 2K, ja. Du filmer ikke, gjorde du ikke? Det gør det til. Lige så bliver det sur, fordi den går ind til det program i stedet for. Der er kommet ven nu. Okay, imens har du lige Bullshit, nej, jeg gider ikke. Hold nu kæft. Hold nu kæft, jeg stikker 250k, ikke? Tænker 200k. 200k, det skal også det samme. Ja! Hold nu kæft, Penny. Venner sgu da, mand. Det gør det sgu da ikke. Det gør jeg sgu da på dig. Du stikker. Nej, det tror jeg sgu ikke. Nej, det er han nok ikke. Ja, og du vinder. Prøv lige at kigge. Prøv lige et sekund. Prøv at se den der skærm, ikke? Det er alt i lov, det her. Okay. Og du ser alle de udtrækker. Så lige til, skal vi sige forskel. Der er ikke særlig meget forskel. Okay, der kom græs, men Ikke så meget, nej. fucking kaos. Du sætter forskel. Om på grafien i romerske, så kan man godt se forskel. Ja. Fuldstændig. Den trænger ikke også bare sindssygt fucking meget. Der er ingen, jeg kan køre runskab i fuld uden til 50 fps. Det tror jeg ikke på. Jeg har set en Pico før, på PS3 FPS. Ja, men var det så fullscreen? Ja, fullscreen. Men det var med ham, der sparkede med hans video. Okay. Han blev selv overrasket.